Hungary come forward. Nice ball for Szaszbolcs Huszti, also denied by Anderson. This one hacked out for the corner kick. On the diagonal run, his quick shot is off the post here and stays out. The Arsenal forward trying to catch the goalkeeper. He does, but he can't beat the pipe. Before the restart, Huszti with a 2-on-1, and he's going to go for it. Anderson, big save here, and it was a boomer from the selfish Huszti. He has Heinal wide open on the other side, and he likely could have put it in. Instead, it's Anderson with the big hand. Spil den op i fødderne på dem. Og det er også godt spillet igennem her. Almeida, så skal vi passe på Nani derinde. Det bliver desværre 1-0. Lige pludselig en flottelse. Det hele bygget op ved hjælp af Deco, der starter det. Og så... Det er Hugo Almeida, der kommer til at løbe i dybden her. Jeg synes jo, han er offside. Og nede i offside-positionen. Kigger op og spiller den første gang ind til Nani. Lidt ærgerligt, Stefan Andersen når ellers lige og have en lille hånd på, men kan selvfølgelig ikke nå at reagere ordentligt på den. Og det gør han også. Så er det lige før vi er en 4 mod 5. Jeg håber, det kan bringe et eller andet. Boring, det er godt rykket her. Boring! Ja! Fantastisk aktion her. Og det er... Og få den lagt over det lange hjørne. Og vi ser altså også betydningen af, at Akker han lige tager en tur med frem af banen, er med til at skabe forvirring, med til at skabe pladsen her for Niklas Bentner. Ja, det er netop også det, der kan være landsholdets udviklingsmulighed. Vi skal frem for alt blive vores... Fremspark, jeg tror, det er dømt til sådan noget. Der går til bolden her. Stefan Andersen klarer ikke. Det er god moral, det her. Det er rigtig god moral. Poulsen. Klassemoral, det her. Slå til. Vi kan nå det nu. Vi kan nå det nu. Der kommer der! 2-2! Sådan! Det er god moral, det her. Det er rigtig god moral. Poulsen. Klassemoral, det her. Slå til. Fantastisk. Endnu en standard situation. Akker. Nu hvor Leon Andreasen ikke er til at tage de lange indkast. Situation. Akker. Nu hvor Leon Andreasen ikke er til at tage de lange indkast. Prøv bare. Og det gør han! Der er det! Det bliver rettet! Sensationelt det her! Daniel Jensen, det er midtbanespillerne, der klarer den her. Det er... Og jeg var inde på, at marginalerne måske ikke var hip. Prøv at se her engang. Altså et indkast for Daniel Akker, den bliver hættet væk. Der kommer den ud til Daniel Jensen, der sparker på vejen. Der rammer den, jeg tror, det er Carvalho i ryggen og går i mål. Jamen, det er jo dejligt. Det tæller alt sammen jo. Den rammer 2 mand, tror jeg nærmest på vejen ind i... Det skidt. Fra start, som det nu engang er tilfældet. Gratis mulighed, Søren Larsen. Og den går ind. Danmark på 1-0 efter 9,5 minut her i Parken. Det var sådan en start. Nu får vi en langsom gengivelse her. Godt opfanget af Søren Larsen. Og det er altså et rigtig flot mål. Det er det faktisk. Det er svært, han er... Den er god nok. Der er ingen som helst tvivl om, at der... Og det gør han iskoldt og sikkert og fladt og ikke særlig hårdt. 2-0 til Danmark. Triller den nærmest ud til højre for målmanden. Harper i Maltas mål. Går så også lang tid før tid. Løb rundt og varmer op. Bølund. Godt indlæg, Søren Larsen. 3-0. Tak skal du have for en start på anden halvleg. Der var han igen. Det er så godt gennemspillet, det her. Og det ser så let ud. Men det er altså også godt overblik. God føling af Bølund. Helt perfekt indlæg til bagerste område. Jørgensen. Ja, der står de med rigtig mange folk bag bolden her. Malteserne. Søren Larsen i 2-kombination lige ved at lykkes her. Daniel Jensen finder sig Rommedal. Der ligger 2 danskere derinde. Der kommer den 1-0. Morten Olsen satset på Larsen. Og Larsen siger pænt tak og scorer endnu en gang mod Malteserne her. Han scorede 2 i efterårets kamp. Til Dennis Rommedal, som vi kender ham, kigger godt op og får
spillet den flat ind til Søren Larsen. Rigtig, rigtig godt mål. Ja, selvfølgelig kan vi se, at Malteseren rent forsvarsmæssigt ikke gør det godt nok her, men det gider vi ikke fokusere på her, fordi det er jo godt, det er godt spillet igen. Fuldstændig lige meget. Ja, fuldstændig. Hurtigt med frem og hjælpe. Martin Jørgensen, jeg synes, vi mangler for ham lidt i spil. Men det er en god aflevering her, så bliver det 2-0. Og endnu en gang er det simpelthen Søren Larsen, som gør det her. Der har været lidt sniksnak. Sparker en lang ved siden af mål. Her ligger sig helt rigtigt. Han er ikke offside. Og så selvfølgelig dårligt læst af midterforsvaret. Sikkert sparket ind. Og det er altså super afleveringen for Martin Jørgensen. Den kan ikke ligge bedre. Nej. Og så gør han det isnende koldt her. Nu har han altså scoret lige så meget på det danske landshold som i karrieren i Toulouse. Du sagde jo også, at du ville have Martin Jørgensen i spil, ikke? Så jo. Fik du det. De hører jo efter. Forkælet. Boring, så er der muligheder. Skal en mand på ydersiden af ham. Rommedal ligger der også der. Så bliver det 3-0. Så bliver det 3-0 her. Og det var i den grad på tide indskiftet. Morten Nordstrand scorer sit... Jeg synes godt løb her. Jonas Boring trækker ind i banen. Lader lidt som om, han vil til at spille. Rommedal ligger det så bare kort til Morten Nordstrand og sparker den så sikkert ind. Sparket ind, ja. Så godt sparket ind på en målmand, der igen, må vi sige, ja, går hurtigt ned. Og så hurtigt kan det altså. Leon Andreasen. Ja, hvorfor ikke? Leon Andreasen, den brækker lige en gang i luften og snyder fuldstændig i Slihidi i Albaniens mål. Leon Andreasen for Per Krøldrup. Ja, det er vel ikke det bedste mål, vi har set, men igen, så er det meget, meget vigtigt. Som du selv siger, så brækker det lige i luften. Der tager det lige en helt anden retning. Men det er vi jo ligeglade med. Der bliver plads til Rommedal her. Den ligger godt. Den ligger rigtig godt. Værsgo. Søren Larsen. Et godt tilbud til Larsen. Ja, Rommedal, som er lidt heldig med at få den med der. Kigger op der, hvor er Søren Larsen. Han ved, at han skal spille den udenom forsvarsspilleren der. Og så Larsen over det lange hjørne. Det er en mand med selvtillid, og det kan godt blive til endnu mere i aften, det her. Godt set af Rommedal. Ligger perfekt. Og Larsen, han... Ja, det han ikke kan nå, det når han alligevel. Hvad er det for en keeper? Hvad er det? Men det er i hvert fald Christian Poulsen, der laver sit landskampsmål nummer 5. Og sikke en ferie. Ja, det er ikke sikkert, at Hidi han får genvalg til næste kamp. Har været stærkt investeret i begge mål her. Nu scorer Christian Poulsen altså igen. Han er jo også begyndt at lave rigtig mange mål. Han skal have en bærepose med ud, den keeper der, hvis han skal fange det der. Upsan. Og der kommer Poulsen. 3 på hovedet. Вместо никого другого, как Питера Шмайхеля. Вот еще обхватил руками Альберга и придержал его. Не забивают пенальти шведы. Не забивают. Прекрасно сыграл Чельстрём. Ну, довольно означает пенальти. Хорошо сыграл в обороне шведский защитник. И вот как шведы не разобрались и подарили гол датчанам. Из ничего Томас Каленберг. Смотрите, неудачно отбил мяч Микаэль Нильсон. Кстати, перешедший уже из Панатинайкоса в листов Швеции. Сейчас неудачный отскок. И Каленберг направил. Mere moments later, Denmark, Michael Silberbauer with the cross. Niklas Bentner chests and rips it in past Eduardo. Goal in 42nd. The Arsenal man does ever so well to shield the ball, bring it down. Bruno Alves is just a spectator on this one as he watches Bentner drive it towards goal, his 9th for Denmark. But the equalizer came late. Nani corner kick headed on by Lidsen. Top corner as Anderson finally lets one past. 1-1 in the 86th, the newest member. Repara no cruzamento de Nani e cabeceamento de Liatsen. Liatsen estreia-se a marcar pela seleção portuguesa. O luso-brasileiro faz o... På en eller anden måde åbnes lidt.
kommer afleveringen ind i feltet der, og den skal bare røres, og der er scoringen. Niklas Bendtner, glimrende aflevering for Christian Poulsen, dybt, og så går Niklas Bendtner til værs, og så gør han det til 1-0 for Danmark. Den lange aflevering altså fra Christian Poulsen, og prøv at se timingen her. Ja, og se Ulkani strandet hjælpeløst på kanten af sit målfelt. Dhuron një gol kundërshtarit. Portieri 21 vjeçar bëri një dalje të pastudiuar që është Dalku i lægget der, og så kæmpe mulighed. Thomas Hansen, og så er udligningen der. Det er Bogdani, en løs bold i feltet. Igen. Og kæmpe jubel. Højre bak, der ligger Niels Mark Jørgensen helt nederst i billedet. Kommer så de første over en lille smule på mellemrum. Det ser egentlig ud, som om han kan sikre sådan. Men Bogdani tager med sit indløb godt og kaster sig frem. Ja, så lige her stikker af fra Christian Poulsen. Jeg tror helt sikkert, han kunne have nået den Thomas Jørgensen, men det kan. And the quick give and go. Dennis Romadal shanks this one on the run, and that chance coming in the 68th minute. But Denmark kept on the pressure, and it's Bendtner attracting a lot of attention at the corner of the 18-yard box. Rolls it back for Christian Poulsen, who comes into the picture, then skips it past the Swedish keeper. That one in the 79th. Massive celebration. Og så hammer han til den her. Et guldhug for Jakob Poulsen. Wow! Og det er lige præcis den mulighed, som vi har snakket om før. Skud udefra. Dansk kamp nummer 7. To lose, but since you saw Portugal winning, Hungary playing for pride, 35th, Gergely Rudolph squeezes the pass to Ekos Busaki. In and goaling. Just the second time Denmark has trailed in qualifying. It's 1-0 to Hungary, and they hand the Danes their only loss in qualifying, but as you saw, the Portugal win means Hungary